Vi har valgt Audi R8 med Louis Vuitton sædebetræk. Handskerummet er blevet udskiftet med en champagneholder i samarbejde med LVMH. Det er Moet champagne og derfor med Moet betræk på holderen. Der er også indbygget 5 holdere til Moet glassene. Nu vil vi komme ind på fastlæggelse af målgruppe, mål for markedsføringsplan, budgetlægning, markedsføringsplan de 4 P'er, formulering af budskab og opfølgning og kontrol, og så lige revision af plan/ny plan. Så er der fastlæggelse af målgruppen. Vi har kørt det efter 4 segmenter, og derud af de 4 har vi så fundet ud af, hvad en vi så, hvilken en der så blev vores målgruppe eller vores segment. Markedsbeskrivelsen er det internationale, eller geografisk er det internationale marked, vi er på. Vi er over det hele. Markedet, det er eksklusive biler. Vi har kørt det ned fra biler til eksklusive biler. Og konkurrencen, det er i samme produktkategori. Det er vi taget ud for skydeskivemodellen. Segmenteringskriterier, det demografiske forhold. Vi har delt dem op i mænd og kvinder, og det er mænd i alderen 25 til 55, som har dyre adresser, høj uddannelse, topstillinger såsom direktørstillinger, og de får en indkomst på 95 til 100.000 kroner månedligt. Kvinderne er fra 25 til 70. Det er dyre adresser også, høje uddannelser / golddiggers. De har høje stillinger, og de tjener 85.000 til 95.000. Så har vi segmentet med mænd fra 16 til 22. De har middeladresser, under uddannelse, arbejdsløse eller deltidsarbejde, og de tjener 0 til 5.900 kroner. Kvinder i alderen 16 til 22, middeladresser eller middeladresser, de er under uddannelse, arbejdsløse eller deltidsarbejde, og de tjener også 0 til 5.900 kroner. Adfærdsmæssige forhold. Ved mændene går de op i materielle goder, og alligevel så er de også overvejelseskøb, når de så endelig køber noget. De sociale medier, de bruger, er trykte, og sociale medier. De har mellemloyalitet og mellemforandringsvillighed. Kvinderne er også materielle goder, de er impulskøbere, og de medier, de bruger, er trykte og sociale medier. De har stor loyalitet, når de først har fundet sig et mærke, så er de meget svære at rykke væk fra det, og de har en lille forandringsvillighed. Mændene 16-22 er det overvejelseskøb, bandwagon og sociale medier som Facebook og Twitter. De har stor forandringsvillighed. Og det samme med kvinderne fra 16-22 er det også overvejelseskøb, bandwagon og sociale medier og stor forandringsvillighed. Vi har ikke valgt at bruge Gallups kompas. Vi kan ikke bruge Gallups kompas, da vi er på det internationale marked, og Gallups kompas kun er målrettet til danske marked. Så er det smukmodellen. Størrelse og vækst ved mændene, det er et lille marked. Der er ikke særlig mange mænd, der køber vores bil, da den ikke er særlig macho. Mulighed for bearbejdning af mændene er reklamer i Berlingske Tidende, The Boston Globe og La Tribune. Udgifter ved bearbejdning. Stor udgifter ved bearbejdning, da det kan komme til at koste 185.800.000 kroner for en side i Berlingske Tidende. Konkurrencesegmentet er et lille konkurrence, det er eksklusive biler, eller det er eksklusive biler og et eksklusivt samarbejde mellem Louis Vuitton, Audi og Moet. Hos kvinderne er det et lille marked. Der er flest kvinder, der køber vores bil. Nogle køber vores bil for mændenes penge, så man kan sige, at kvinden er konsumenten, altså hende, der gerne vil, eller hende, der bruger produktet, og manden er disponenten, som køber produktet. Der kan man mulighed for bearbejdning hos dem med reklamer i Berlingske Tidende, The Boston Globe, La Tribune og Twitter, kan man også fange dem. Store udgifter ved bearbejdning, da det kan komme til at koste 158.800 for en side i Berlingske Tidende, og en lille konkurrence igen, fordi det er et eksklusivt samarbejde mellem Louis Vuitton, Audi og Moet. Med mændene
Ved 16-22 er det et lille marked. De har ikke den største mulighed for at købe vores bil, da de ikke har penge til det. Man kan fange dem ved Facebook, Twitter, BT og Ekstrabladet. Små udgifter ved bearbejdning, da det ikke er dyrt at reklamere i Ekstrabladet eller på Facebook. Og der er ingen konkurrence. Det samme med kvinderne fra 16-22. Det er et lille marked. De har heller ikke råd eller mulighed til at købe bilen. Og der kan du fange dem igen på det samme som Facebook, Twitter og Ekstrabladet. Små udgifter ved bearbejdning, da det ikke er dyrt at reklamere i Ekstrabladet eller på Facebook. Og der igen, der er ingen konkurrence. Vi er så kommet frem til, at vores målgruppe er kvinder i alderen 25-70. De vil sandsynligvis bo på Strandvejen i Danmark, Bel Air i Californien eller et lignende sted. De har et godt betalt arbejde, god indkomst eller en mand, der har det. De har en lille forandringsvillighed, da de er trofaste kunder. Når de har forelsket sig i et mærke, skal det være alt med det mærke. Mål for markedsføringsplan. Vi har opmærksomhedsmål, hvor 75% af målgruppen skal kende til datoen før introduktionen af den nye Audi R8 med Louis Vuitton og Moet. De skal helst kende til det en uge før. Og 85% af målgruppen skal kende til bilen 5 dage før udgivelsen. Altså de skal kende den, altså hvad den kan. Og så har vi salgsmål, hvor omsætningen skal være 1 milliard og 250 millioner i kampagnemåneden og 2,5 milliarder i de næste måneder. Der skal sælges 1.000 styk i kampagneugen og 2.000 styk i de efterfølgende 2 måneder. Og så har vi image-mål. 100% af konkurrenterne skal være tilfredse med at handle med de 3 virksomheder inden for en måned. Og 100% af kunderne skal opleve, at der tilbydes god service og smagsprøver på produkterne, de køber i butikken inden en måned. Med hensyn til budgettet, så har vi valgt at bruge 1 milliard kroner på reklamesøjler rundt omkring i forskellige storbyer, som Berlin, Champs-Élysées i Paris og måske Rådhuspladsen i København. Og så selvfølgelig olielande som Dubai og Abu Dhabi. Og i alt har vi tænkt os at producere 3.000 biler, som kommer til at indbringe os 5 millioner per styk, som giver 15 milliarder. Og derfor har vi valgt at bruge 5 milliarder af de 15 milliarder på reklamer for at markedsføre os. Og 1,5 milliarder af de penge har vi tænkt os at bruge på at få vores bil til at medvirke i bilshows som f.eks. Top Gear og bilmagasiner som Car Magazine og andre store internationale bilmagasiner. Og bilshows også i olielanden, fordi der har de mange penge, som de vil bruge på vores bil. Og derudover vil vi have 2 biler stående i hver butik, og vi vil have 200 butikker rundt i hele verden, hvilket vil give 400 millioner, vi bruger på at have biler stående. Og 1 million vil vi bruge på at have champagne stående i hver butik, og det vil løbe op i 200 millioner for smagsprøver af champagne. Og vi vil bruge 2,4 milliarder på produktionen af bilerne. På grund af, det vil koste 800.000 per bil at producere. Så i alt vil vi bruge 5,1 milliarder på reklamer og 2,4 milliarder på produktion af bilerne, hvilket i alt giver 7,5 milliarder i omkostninger. Så vi har 7,5 milliarder i overskud. De 4 P'er. Vi har vores produkt, vi har et smalt og fladt sortiment. Det vil sige, at vi ikke giver vores kunder en varegruppe at vælge imellem, og vi ikke har nogen varianter at vælge imellem. Vores kvalitetsegenskaber er en blanding af den smagsmæssige kvalitet og tillægsydelser. Det er både udseende og design, der fortæller, om man får dækket sit ego-behov. Der andre ser op til en, når man kommer kørende i vores bil. Vores serviceydelse er før købet god parkeringsmuligheder, under købet personlig betjening og smagsprøver, og efter købet garanti 2 år og vareudbringning. Pris, vi producerer vores bil for 800.000 kroner og sælger den for 5 millioner kroner, så vi får en fortjeneste på 4.200.000 kroner. Vi har i alt 3.000 biler.
3.000 biler, som tilsammen koster 15 milliarder. Det koster 2,4 milliarder at producere dem, så hvis vi sælger halvdelen, har vi stadig et overskud. Placering. Vi har valgt at gå udenom grossisten, og derfor er vi en egentlig kæde. Vi træffer alle beslutninger, og butikken skal have det samme koncept, når det gælder vores Audi. Vi har placeret vores bil i 200 forskellige butikker rundt om i verden, som f.eks. Dubai, New York, Kina osv. Vi har et kæmpe lager i Tyskland, hvor også vores hovedsæde ligger. Promotion-aktiviteter. Markedsføringsaktiviteter er som reklamer eller sales promotion. Kendetegn. Vi styrker vores salg ved at bringe reklamer i tryk og elektronisk form. Sales promotion skaber interesse omkring vores produkt. Markedsføringsmidler. Reklamer i aviser, såsom Boston Globe og Berlingske Tidende. TV såsom Top Gear. Vi har smagsprøver, som vækker interesse i vores produkt. Så har vi AIDA-modellen. Attention. Vi sørger for at fange vores målgruppe ved at vise bilen i fart og de eksklusive detaljer og accessories indvendigt. Vi skaber interesse ved at stille en dame og en mand ind i reklamen. Vi vil fange vores målgruppe med en kort og fangende tekst. Det kunne fx lyde unikt samarbejde mellem Louis Vuitton, Audi og Moet. Action blev udløst i bunden af vores reklame, hvor der står forhandles i alle vores Audi-butikker fra 1. marts til 31. maj, hvor vores kampagne uger i 3 måneder. Formulering budskab. Vi går efter USP, Unique Selling Proposition, hvor vi så vil bruge Audis flotteste, fedeste, nyeste og mest unikke bil. Og det er lidt det, der er vores unikke selling proposition. Og vi bruger visuelle virkemidler, altså det man kan se i reklamen, der kan du se bilen, du kan se altså det der er faste i billedet, det der er levende. Det er det, der er vores visuelle virkemidler. Med hensyn til opfølgning og kontrol, så vil vi udarbejde et spørgeskema til vores ansatte rundt i hele verden, uden undtagelse, hvor der vil indgå spørgsmål som om vi forventede, eller om vi fik det forventede overskud, om vi nåede ud til den gruppe mennesker, som vi ønskede, og om vi holdt os inden for budgettet i forhold til de reklamer, som vi skal markedsføre os med, og produktionen af biler. Ja. Vores konklusion er, at det faktisk godt kunne lade sig gøre i virkeligheden. Ja, det vil godt kunne køre med vores bil. Ja. Det tog kun